Da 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 da. Hvad sagde du, bare lille Aske? Grønt op. Lars Brygmann, grønt, grønt er bedst. Jeg hopper i bjernlyk, og jeg så kan jeg ikke lide bjørnebanden. Hvad sagde du? Og lille Kasper, jeg hager alle pokémoner. Hvad sagde du? Hvad er Selvdalen? Selvdal i en grøge? For der var paprika i Selvdalen. Ja, Ole Tistrup tager Selvdal i en fiskepande. Hvad sagde du, Vars Rasmus? Navnet er Rasmus. Det er så fedt at være Rasmus Koteletter. Da da da. Da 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 da. Ja, sådan er Rasmussen. Nå så. Næh, jeg tror faktisk. Ja, hvad sagde Ole Tistrup? Ja, jeg tror faktisk, jeg tager Hams. Jeg tror faktisk, jeg tager Morten ned i en kinesisk noodlesuppe.